jeg hedder jo. Jeg venter bare lidt, det er så hej, vi lige ude skate. Jeg har lige været ude at handle. Hej, hvor er du? Hvad? Hvad er det? Der kommer nok en unboxing i dag, hvis jeg når at gøre det i dag. Fordi fedt. Måske hvis vi får tid til at hente... Delicious, mand! Fedt kamera. Ja, ej, så henter vi pakken der nede på posthuset. Så hvis vi kan nå det. Ellers så bliver det i morgen. Åh, oh, jo! Vi var også ude og skate i går, og så... Det var mig, ja. Det var kun mig, og... Men Mads, har vi her? Ja. Gane, from the beast. Der ligger et link i kommentaren til hans kanal også. Det er min! Ja, okay, også Nicolas. Følgelig procent. Ham her dreng. Ja, Nico-drengen, som Jakob kalder mig. Ses! Som jeg kalder ham. Helvede, der er du slukket.